Klokken har passeret 07:45, og det vi ser nu, det er sygeplejerskerne, der kommer ud i grupper, og som i går, klapper hinanden ud. Det bliver man helt godt humør af. Kollegaer, der er mødt op fra byggefagene for at støtte og fra jernbanen. Og som I kan se, så kommer de ud i grupper, og de klapper hinanden ud.
dag er der ikke det store presseopbud fra Danmarks Radio og TV2. Men så må vi andre hjælpe hinanden med at få spredt historien om sygeplejerskerne, der ikke én gang, men to gange stemte nej til det, de fik forelagt til overenskomstforhandlingerne. Det tager 10 uger i konflikt, hvorefter deres arbejdsgiver, som jo er regeringen, Folketinget, vælger at gøre deres krav til lovgivning. Som I kan se, så er det ikke kun sygeplejerskerne, der mener, at der er noget helt galt med det her forløb. Præcis. Sygeplejerskerne stemte nej to gange. Først en gang, hvor det var et fair nej, og anden gang, hvor det var et stort nej. Så får de lov til at kæmpe i 10 uger. Og så tvinger man dem ved at gøre det til lov i stedet for. Så er det også nemt at være arbejdsgiver. Mange ting, jeg i min tid har kunne forestille mig at se. Men sygeplejersker stående sammen med bygningsarbejdere med røde faner. Den havde jeg ikke set komme. Som I kan høre, så bliver der ved med at komme flere sygeplejersker ud. Hver eneste gang de klapper, så er det kollegaer, der kommer ud fra Rigshospitalet og slutter sig til det faglige møde. Se, så er der også nogen, der har været i gang. Der hænger nogle bannere rundt omkring. Der var et. Vi har simpelthen sygeplejersker med røde faner. Og de bliver ved med at komme. De er i hvert fald lige så mange som i går. I hvert fald lige så mange som i går.
hvor vi ser, at der er banner til, der hænger herover. Lige løn nu. Lidt ligesom i går, så er det nu, der er stille og roligt, hvor folk kommer ned fra, jeg tror, det hedder garanteret afdelingerne. Og som vi hørte i starten, så venter de til de er samlet, og derefter så har de tænkt sig at sprede sig ud for at vise, hvor mange de egentlig er. Jeg går lidt tættere på, så I kan se, at der er altså mange. Og så kan jeg se, så er der nogen, der har fået lønforhøjelse. De har fået cookies. Er det ikke sådan, man plejer at gøre det inden for det offentlige? Noget med kage? Det var repræsentanter for Dansk Sygeplejeråd,
Der kommer informeret sygeplejerskerne om, at det er en overenskomststridig arbejdsindlæggelse. Men det virker lidt som om, at sygeplejerskerne har fået lidt nok af det her faglige og fagretslige system, hvor de først får at vide, at nu skal man stemme om en overenskomst. Den vil de ikke have, de stemmer nej. Så får de samme omgang en gang til, hvor de stemmer massivt nej. Så jævnfør den danske model, så går de i konflikt. De er i overenskomstkamp i 10 uger. Hvorefter deres arbejdsgiver, regeringen, Folketinget, gør det, de stemte nej til, til lov. Så jeg tror, der er en stor frustration over det system, de nu bliver bedt om at skulle efterleve. Jeg har i hvert fald aldrig set sygeplejersker med røde faner før. De røde faner, I kan se, det er uden de fine fagforeningslogoer og andre ting, oftest bestående af en kæp og en rød klud. Og det betyder oftest, at kampen er en kamp uden om systemet. Jeg tror, at om man vælger at tage ud eller ej, så tror jeg, at vores kollegaer har forståelse for, hvem vi gør det, og vi har forståelse for, hvem vi gør det. Der er så mange, så jeg nok skal voldsomt langt væk, hvis jeg skulle have et billede af dem alle sammen. Der er mindst lige så mange i dag, som der var i går. Stemningen er god. Nogen, der har bagt cookies, kan jeg se. Ja. Det er helt uomtvistet. Det her, det er kollegaer, der er enige om, at de er frustrerede. Nu er jeg stået herinde, så jeg skal ikke sige det. Men de andre dage har arbejdet også været nedlagt i sympati andre steder i landet. I dag er der mange fotografer. Danmarks Radio og TV2 er her ikke. Det er måske ikke breaking nok. Er i stedet mellem 100 og 200 sygeplejersker på Rigshospitalet i København har nedlagt arbejdet.
Men det kan jo være, at de har fundet en kat i et træ, der er vigtigere. Derovre ser vi en fløj af kollegaer fra byggeriet, der er mødt op for at vise deres støtte. For at vise, at sygeplejerskerne er ikke de eneste, der godt kan regne ud, at det er en tendenserende til, undskyld mit sprog, svinestreg. Jeg hører kollegaer fra byggeriet, der taler om, at det her med at blive tromlet, det er ikke ukendt for dem. Inden for byggeriet foregår det sådan, at industrien er dem, der forhandler deres overenskomst. Og så kan bygningsarbejdere, jernbanefolk, kantinearbejdere og hvad det ellers er, inden for det fantastiske FH-fællesskab, så kan de ellers bare æde den bagefter. Der er faktisk samme omgang, at hvis man ikke æder industriens forlig, så kan man måske, hvis man er heldig, komme i konflikt, og så bagefter kan man få mæglingsskitsen. Simpelthen imponerende. Her klokken 8:10 kommer der stadigvæk sygeplejersker ned og slutter sig til. Hey alle sammen, der er nu cirka en halv time tilbage, og jeg tænkte, vi kan lige kunne prøve at samle os på vores fælles spillet, og så efterfølgende, så spiller vi os ud i en lang kæde, som vi gjorde i går. Og så er det nu, man bider sig selv i læben og tænker, hvorfor tog jeg ikke min hvidvinkel linse med? Og hvis man ikke har lyst til at være med, så er det selvfølgelig okay at stå i baggrunden. Men jeg prøver. Jeg prøver. Hold da, jeg skal længere tilbage. Hold da fest. Hvordan? Er der en, der lige hurtigt kan tælle hoveder? For jeg har en idé om, at lige om lidt, så spreder de sig ud, ligesom i går. Og så fylder de altså rigtig, rigtig meget herinde på Rigshospitalet, selvom pladsen er stor. Det her, det er kollegaer, der er enige om. Og deler deres frustration over forløbet til deres overenskomstforhandlinger. Hold da.
Jeg tror, vi filmer det. Det her, det er noget, alle burde opleve. Det er imponerende fællesskab. Som i går, så spreder de sig nu ud, for at man virkelig kan se, hvor mange de er. Det er imponerende, det her. Der er sygeplejersker over alt herinde nu. Hvis der er nogen, der er frustreret over, at sygeplejerskerne er blevet, undskyld mit sprog, en tørret, så burde man tage dialog med deres arbejdsgivere. Og det er jo sådan set arbejdsgiveren, der er retten til at lede og fordele. Og det er jo et samarbejde mellem arbejdsgiverne og arbejdstagerne, der gør, at man vil udføre arbejde. Arbejdsgiver er dem, der kommer og siger, at vi har et stykke arbejde, vi gerne vil have udført. Og arbejdstagerne er dem, der siger, hvad der skal til, for at de har lyst til at udføre arbejde. Det, der bare er sket her, det er, at arbejdstager var ikke tilfreds med det, de blev tilbudt. Og så gjorde man til lovgivning i stedet for. Selve frustrationen her går jo på, at arbejdsgiver kom med et tilbud. Arbejdstager sagde nej, så vil vi hellere ud og fisk. Og så blev de tvunget. Det er meget, meget ulige kamp og kæmper. Og altså, man har noget, der er overenskomst. Det betyder, at det er noget, man er kommet overens.
vel, men hvis den ene siger, at tid af forhandlingsbord og siger, jamen det er sådan, det er, så er man jo ikke kommet overens. Og jeg håber virkelig, at det gør en forskel med det. Tak for ordet. Det var en stilladsarbejder, der var inde på lige præcis samme argumentation, som jeg var inde på, før han talte. Da en overenskomst, det drejer sig om, at en vil gerne have udført et stykke arbejde. Det vil jeg gerne have andre mennesker til at gøre. Og så prøver man at lave en aftale om, hvad skal der til for, at andre mennesker udfører det arbejde. Og det plejer at foregå ved forhandling. En overenskomstforhandling. Men det, der er sket med sygeplejerskerne, det er, at de har sagt, de vilkår, I tilbyder sig, ikke gode nok. Det siger vi nej til. Og så er deres arbejdsgiver, som jo er Folketinget og regeringen i sidste ende, sagt, jamen det skal I. Nu gør vi det forslag, I ikke vil acceptere. Det gør vi til lov. Og det systemet så nu siger, det er, at det skal de, og ellers så skal de straffes med bod. Ja, derfor, at de måske ikke er så lydhøre overfor, når Dansk Sygeplejeråd kommer og siger, at systemet er til for dem. Det har de lidt svært ved at forstå, så vidt jeg kan mærke i krogene herinde. Og det synes jeg, deres antal også bevidner lidt om. Her er simpelthen sygeplejersker stående hele vejen rundt op for Blegdamsvej, ned forbi Rigshospitalets hovedindgang. Og tilbage til Blegdamsvej. Klokken er 8:20, og de har nu holdt faglig møde siden klokken 8:45, eller 7:45. Her er sygeplejersker, så langt øjet rækker herinde. Har mødt bygningsarbejdere op. Jernbanefolk, og så har der været nogle stilladsarbejdere forbi kørende. Der er hængt banner op. Det tror jeg er noget unormalt for Rigshospitalet, men synes jeg kunne se på sygeplejerskerne, det var de ikke vant til. Nok er nok. Der hænger også nogen med ligeløn nu.
Som sagt, så har pressen ikke mødt talstærkt op i dag. Så jeg håber, I alle i løbet af dagen vil hjælpe med at dele sygeplejerskernes aktion, faglige møde. Ikke blot her, men også hvis det, som det har gjort de andre dage, også foregår resten af steder i landet. For det her, det sker jo ikke kun på Rigshospitalet. Det er sygeplejerskerne generelt, der er utilfredse. Vi kan se på længden af kæderne, der er herinde. Jeg har i hvert fald lige så mange sygeplejersker, som der var i går. Hvis nogen vil opleve det her, så kan jeg kun anbefale, at man kommer ind til Rigshospitalet i morgen. Mellem 7.45 og 8.45. Og oplever det her, eller tager en snak med kollegaerne. Jeg ved ikke voldsomt meget om sygepleje eller deres overenskomst. Men frustrationen efter at være blevet kørt over, den kender vi. Det er en imponerende disciplin, der er herinde. Hvor man hele tiden sørger for at holde alt ryddeligt, så trafikken kan komme forbi. Der er utrolig god kollegial stemning. De her kollegaer, de fortjener opbakning og respekt.
det var nogle patienter, der på vejen ind gav sygeplejerskerne ved indgangen et klap på skulderen. Jeg undrer faktisk også mig, at sådan en arbejdsanlæggelse, den umiddelbart kun er spændende dag 1. For de etablerede medier. Jeg synes faktisk, jeg kan se en fane fra Blik og Rør. Jeg kan se fra aktionsgruppen på Blik og Rør, som også er nogle kollegaer, der har lavet en klub, uafhængig af fagforeningen. Dansk sygeplejeråd har jo været herinde og taget afstand og opfordret sygeplejerskerne om at genoptage arbejde. Og som I kan se, så er der ikke nogen fagforeningsfaner herinde, så det her, det er sygeplejerskernes frustrationer, og det har intet med fagforeningen at gøre. Det her inden det vokser dag for dag. Hold op.
Det er simpelthen kollegaer for blik og rør, der står dernede, kan jeg se. Ikke for fagforeningen, men kollegaer. Imponerende at se. Det er imponerende. Jeg kan kun opfordre til jer i morgen. Alle, der kan, har tid. Kom herind forbi og oplev det herinde. Efter sigende, så er der indkaldt til faglig møde igen i morgen. Fra klokken 7.45 til 8.45. Kom ind og vis jeres kollegaer sygeplejerskerne. Alle jer, der kender frustrationerne om at blive kørt over til en overenskomstforhandling. Kom ind og vær med. Kom ind og bak op. Også selvom I er vanvittigt glade for det, den måde overenskomstforhandlingerne de forløber på, så kom ind og bak jeres kollegaer sygeplejerskerne op. Der blev forhandlet en overenskomst. Sygeplejerskerne stemte nej til den. Så gav man dem stort set det samme en gang til. Det stemte de nej til. Derefter så tog deres arbejdsgiver det, der var blevet stemt nej til, og gjorde det til lovgivning. Det må da være dejligt at forhandle overenskomst på den måde. Måske man bare skulle fjerne overenskomstforhandlingerne og kalde det tvang. Så ville kollegaerne heller ikke kunne blive dømt bod, hvis de ikke gad at udføre arbejdet til det, de blev tilbudt. Der er minimum lige så mange sygeplejersker i dag, som der var i går. Men der er større opbakning udefra i dag, end der var i går. Der er mødt flere ikke-sygeplejersker op i dag, end der var i går. Jeg håber, at vi i morgen kunne prøve at være så mange herinde, som der overhovedet kan finde tiden. Om ikke andet så for at opleve de her fantastiske sygeplejersker og deres fællesskab. Det er i sig selv, at turen værd. Der var endnu en patient, som kommer smilende ind.
det er helt klart turen værd at komme herind og opleve det fællesskab, de har. Fra 07.45, bare det at opleve, hvordan de klapper hinanden ud til det faglige møde. Det er en god start på dagen. Mødet her er sat til klokken 08.45. Jeg tror, at vi fik bekræftet, at vi er på igen i morgen fra klokken 7.45 til 8.45. Alle, der er tid og mulighed, synes jeg skulle komme ind og opleve det her fællesskab. Der er god stemning. Smilende, gode kollegaer. Der sætter hælene i. Her er sygeplejersker over alt herinde. Det her, det er et fællesskab. Et stærkt fællesskab. Som sagt, så går vi på igen i morgen. Fra 7.45 til 8.45. Og vi håber, at der er nogen af jer, som sidder ude bag skærmen, der får mulighed for at komme ind og opleve det her. Vi ses i morgen.